Ja, og nu er Kim ved at blive hentet med en omgang. Du skal hente ham. 4 minutter. Efter 4 minutters kørsel ligger præsten lige i røven af Kim Kubik og vil hente ham med en omgang. Så er det nu. Hold ham bag, Kim! Er det ikke en overhaling af Kim, det der? Så bør han hente med en omgang. Som vi siger over på Sjælland. Man skal ikke tage røven på en fra Amager. Man skal ikke tage røven på en fra Amager. Og så her ser vi alle de sørgelige fynboer. Han tvivler på, at du er fynboer. Nej, ja, undskyld jo. Med den film der. Så vil jeg køre, før det bliver mørkt. Nu får vi også trusler af fynboerne. Og nu fik Kim lov at gå forbi præsten. Ja, lige præcis. Så bør han overhale igen. Hvad er det, man siger, når præsten er ude, snor dejen i svingen, eller hvad?